Velkommen til ugens tankestund. Mit navn er Jørgen Svendstrup. Jeg tænkte, at det er på tide, at vi slår lidt på trommen for, at vi begynder at hjernevaske os selv. Og hjernevask, det er jo faktisk noget, der er forbundet med rigtig kedelige og triste ting i hele historien. Og hvordan kan jeg så sige, at vi skal til at hjernevaske os selv? Jo, det skyldes, at vi hjernevasker os selv i forvejen. Og vi gør det hver evig eneste dag. Forestil dig alt det, du går og siger til dig selv. Specielt det, du går og siger til dig selv, der ikke er særlig gavnligt. Når du siger til dig selv, at du ikke kan finde ud af det, og du ikke rigtig kan nå det, og du har lidt for meget at se til, og lidt for travlt, og lidt for stresset. Når vi siger det til os selv igen og igen, så er det hjernevask. Fordi vi siger det så mange gange til os selv, at vi til sidst begynder at tro på det. Så bliver det til en sandhed, til en overbevisning og til en del af vores personlighed. Det er den måde, vi skaber vores personlighed. Med nøglen til din hjerne, som jeg lige har skrevet, kommer jeg meget dybere ind i, hvordan det egentlig er, at vi hjernevasker os selv. Og hvordan vi måske også skal bruge lige akkurat det til at få mere af det, vi gerne vil. For kan vi hjernevaske os selv, så betyder det jo, at vi virkelig måske kan sige ting til os selv, som vi har godt af at høre. Sagen er bare, at vi gør det ikke. Fordi hvis det var nemt, så gjorde vi det bare. Men gennem mentaltræning, som er det, den her bog også handler om, så anviser jeg præcis, hvordan du faktisk kan komme til at hjernevaske dig selv med gode og positive ting, så du kan få det bedre i livet. Og så du kan komme til at præstere bedre i livet. Med andre ord, du kan få mere